Hej, og velkommen til Kryptokanalen. Jeg hedder Andreas, og det er min far. Hej, jeg hedder Henrik. Jeg har lidt mørke briller, for jeg er nede i varmen. Det er lækkert. Det ser også godt ud, de billeder, man får. Det her, det er den ugenlige portefølje 4. Og er vi bullish eller bearish? Og hvordan ser vi ud i år, altså på årsbasis? Og så skal vi selvfølgelig købe nogle krypto. Du har sendt de her billeder til mig, og det var fordi, at jeg nok brokker mig lidt over, at det blev ved med at falde. Og jeg ligesom ikke, jeg var ikke blevet rig på det, jeg købte for fire uger siden. Jo, men altså, hvis man ser lidt historisk på det, det her, det er en 30-dages performance, og så er Bitcoin nede 7%. Og september er jo, det har vi jo snakket om før, det er traditionelt en ikke så god måned for krypto. Og hvis man skal tage en sammenligning historisk, så i 2017, der i starten af september, der var Bitcoin $5.000, og i slutningen af september, der var den $3.000. Men den nåede jo så i december at blive 20.000. Så ja. Jeg er stadig bullish. Ja, godt. Jeg er også stadig bullish. Og så har vi så over de sidste 90 dage. Ja, og der er, hvad er der, seks mønter, der er i minus over 90 dage, blandt andet Doge, som vi jo ellers er ret glade for. Så. Ja. Men ellers så ser det jo fint ud. Og så den helt store vinder selvfølgelig på et år. Ja, og der er 47 mønterne er steget med mere end 100%, og Luna for eksempel er steget med 10.000, Doge er steget med 7.000, så det er jo ikke, vi piver ikke rigtig over, at Doge er faldet lidt på 90 dage. Jeg skal nok holde. Det går stadig rigtig, rigtig godt heldigvis. Ja. Det er dejligt. Det er, nogle gange, det er også, man skal zoome ud nogle gange, og så lige se det store billede. Det hjælper tit, hvis man sidder og klynker lidt. I hvert fald. Ja, nu har vi handlet sidelæns i 14 dage snart, og det er da virkelig kedeligt. Det er ikke, det er unormalt. Det er helt underligt. Ja, vi skal gerne se den på 47.000 om en uge, eller sådan noget lignende. Så stikker det hele af. Det vil være dejligt. Hvad er der, andre nyheder, vi lige hurtigt skal bringe ind? Ved vi mere om... Ja. Jeg synes da, den der med MT Gox, den der er et hamster i Tyskland, der faktisk handler bedre end Warren Buffett, så jeg i en nyhed. Ikke? Den har tjent 46% og bedre end aktiemarkedet. Ikke? Det har den tjent i et hamsterhjul, og ja, ja. Det kan man gå ind og google. Ja. MT Gox, den er meget sjov. Ja, det er sjovt. Det er simpelthen et hamster, der har slået S&P 500. Det er jo altid sjovt. Fordi den handler med krypto, er måske den vigtigste note i den her nyhed. Ja. Nå, skal vi købe? Vi køber. Så er vi på den famøse forside på Binance. Den opmærksomme ser, jeg vil se heroppe i hjørnet, at der står Sign into Kraken, og det er fordi, vi er i gang med at lave en Kraken-video. Fordi at der er noget så spændende som Parachain, hvor at, det kan være i hvert fald, det kan være rigtig profitabelt, og har været det for, ja, for dig. Og jeg er ikke kommet ind på det nu, så det er en dybdegående guide i, hvordan du får tilladelse, og hvordan du bliver verified, og hvordan du rent faktisk parachainer. Den er på vej, tager lidt tid, det er lidt kompliceret i forhold til Binance, så for nu køber vi stadig vores krypto her. Hvad er det, vi køber i dag? Det er, selvfølgelig er det Ethereum, og så er det Polkadot. Mm-hmm. Og Polkadot er netop den platform, som har lavet Parachain. Man kan ikke parachain Polkadot endnu, men man kan en mønt, som er i deres netværk, som er ligesom en, linje... Second layer mønt, som hedder Kusama, KSM. Den er ret fed. Den koster ca. $250. Og dem har jeg jo købt to af på et tidspunkt. Og indtil videre har jeg staket dem og har fået rente på 3.500 euro eller sådan noget. Ikke? Eller ikke rente, jeg har fået nogle mønter, som er 3.500 euro værd. Dem kan jeg sælge, hvis jeg vil. Jeg beholder på dem, for jeg tror på, de vokser. De hedder Moon River. Moon River, ja. Yeah. Ja, de har været meget profitable for dig. Det har været en god deal. Det er mere end 10x so far. Jeg har kun fået halvdelen af dem, og de er 3.500 euro værd. Ja, og du investerede 500, ikke? Jo. Ja. Nej, mand. Ja, det er sådan noget, man gerne vil jo. Jo, præcis. Nå, Dotsen er købt. Det er dejligt. Ja, og Polkadot er forkortet så DOT. Købte du dem allerede? Har du noget, man har købt? Jo. Noget, jeg ikke engang har fanget. Perfekt. Jeg sad bare ævlet. Ja, det er også godt. Og Polkadot og Ethereum skal selvfølgelig også stadig stakes.
Det skal I også huske at gøre. Og hvis ikke I har gjort det, eller ikke lige har 100% forstand på, hvordan man gør, jeg køber altså bare til markedet. Det hele er alligevel rødt lige nu. Alt er i god pris lige nu. Men vi er også lige på vej ud af september. Så altså man kunne godt i starten af september have sat nogle ordre ind, som er lidt lavere end prisen, fordi man det typisk falder i september. Men nu risikerer vi sådan set, at det stikker af lige om lidt, når vi skifter måned. Ja. Det kan også gå den anden vej, fordi der er jo også nogle makroting, som lovgivning i USA og sådan noget, der er lidt, der ligger og lurer. Ja, og stadig det kinesiske firma, der også... Præcis. Der har også været noget China for det, ikke? Hvor de ligesom har forbudt... De har ikke forbudt nu her, det har de gjort for lang tid siden, men nu er nyhederne kommet ud igen. Nu har de forbudt folk at handle med krypto. Ja. Og det er jo hovedsageligt, fordi de selv har lavet en mønt, der hedder Digital Yen, tror jeg den hedder. Er ikke sådan, den kinesiske mønt, der hedder? Jo. Og den vil de jo gerne have folk til at handle med, og ikke de andre kryptoer, som de ikke kan styre. De vil stadig gerne have kontrollen. Jamen, sådan er det. Ja, det er jo klart. Det er lidt lettere, når man bare kan gøre, hvad man vil. Har du allerede købt? Er begge to købt så? Begge er købt. Kan vi stikke dem lige? Altså man kan jo se over på Kraken, der kan man få 12% i rente, så vidt jeg husker, for Polkadot. Jeg ved ikke, hvad man får her på Binance, men det er da spændende at se. Det må være i Finance. Jeg gør det altid der på mobilen, så det er faktisk... Hvis du går op i øren, ja. Finance, ja. Jeg flytter også rundt her. Jeg har gjort det. Nå, den er øverst nu. Binance Earn. Selvfølgelig stadig Ethereum 2.0 staking. Ja. Jeg tror, du kan søge på den oppe i toppen. Nå ja, okay. Ja. Så den kan vi jo også lige vise igen. Og hvis ikke I har styr på det her, så har vi også en video om det. Hvad er det? Det er episode... Det kan jeg huske. Det er der, hvor vi køber det først. Det var episode 2. Episode 2, ja. Der skal vi lige tjekke ud, at vi forstår, at vi kan ikke få de her tilbage, før at Ethereum 2.0 er indført den her opdatering på Ethereum, hvor de går til Proof of Stake i stedet for Proof of Work. Der står dot oppe i toppen, kan jeg se. Står den der? Står den ikke deroppe? Nu søger jeg på den. 11.5%, det er da fint. 11.5, det er perfekt. Hvorfor kan man kun 11,5, hvor de andre er udsolgt? Ja, 90 dage og 60 dage er udsolgt. Der har man kunne få lidt mere. Ja. Men det er jo fint nok. 16% og 14%. Ja. Ja, vi makser ud her. Det man skal huske jo, det er jo så om 30 dage, så skal man sådan set ind og stake igen. Ja. Når de 30 dage er gået, så er det bare ind. Og, men det er super let på appen også at gøre. Og der ryger de ligesom fra din øen portefølje til din spot portefølje. Og når de dukker op der, så er det bare ind og stake med det samme igen. Ja. Og nu glemte jeg at skrive ned, hvor mange vi fik. For fanden. Det kigger vi lige på. Nå, men lad os hoppe videre. Lad os hoppe videre, så gå ind i vores samlede portefølje nu. Så fik vi fundet ud af, hvad det egentlig var, vi havde købt, hvor meget vi havde. Det var 2,78 Polkadot og 0,0261 Ethereum. Så, nu ser det sådan her ud. Vores helt store taber er Matic og Cardano, og det er lidt øv, fordi det er faktisk to currencies, jeg rigtig godt kan lide. Men sådan er det jo. Det er nogle, jeg har rigtig mange af selv også, udover vores portefølje. Altså, der har lige været super mange fede nyheder omkring Cardano, så det er lidt sjovt, den falder. Den har lige fået en ordre på et amerikansk teleselskab, hvor den får, altså den skal lave 8 millioner digitale identiteter. Og det er jo en af de ting, som kan være lidt sværere at have, men det kan du jo på blockchain. Nå, altså, det er en blad. Så det er blandt andet, plus der lige har været et forum to dage her i weekenden, hvor de har kommet ud med alle mulige nyheder. For eksempel så har de lavet et samarbejde med Link, som jo også er en super fed mønt, som vi ikke har talt om endnu. Mm. Altså, der er så meget på vej. Det er helt vanvittigt, så den her, altså jeg er ikke bekymret. Den skal nok komme. Jeg er også stadig bullish. Det er bare ærgerligt. Selvfølgelig bare pisseirriterende. Vi skulle have købt den nu jo. Den er jo fandme faldet næsten 18% siden vi købte. Så, men... Ja, men... Average in.
Jo, men havde vi vidst, så havde vi jo gjort det. Men det er jo det, der er ved dollar cost average, som jo er en af dine favoritstrategier. Det er, at man ved det jo ikke, så man må købe og købe og købe. Ja. Men i stedet for, det har jeg jo gjort masser af gange, der har jeg jo kommet til at kaste alle pengene efter noget på én gang. Og så havde jeg nu gjort det over 2 måneder, så havde det jo været... Ja, men det er jo det, man skal lære af. Og det er jo derfor, vi dollar cost average, så folk kan se det selvfølgelig rimelig nederen, at det er gået ned af. Jo, det er det jo. Det er jo unægteligt. Men til gengæld så fik vi flere polkadot nu, end vi ellers havde gjort. Præcis. Så vi er stadig glade. Det var det. Det var dagens køb. Ugens køb er det jo nok. Og igen, hvis I kan lide vores videoer, eller bare ser dem, eller et eller andet, hvis I ikke giver os et sub og et like, det hjælper os virkelig meget. Og vi kæmper. Vi prøver at holde gejsten op. Og så hvis I har nogle spørgsmål, så må I stadig rigtig, rigtig gerne stille dem. Det sætter vi stor pris på. I er fandme, det er nogle gode spørgsmål, I kommer med. Og så bare lige for at runde af, så har vi købt i dag 50% Ethereum og 50% Polkadot. Og det er omkring lige omkring 500 kroner i hver, som vi køber for 1000 kroner hver uge. Ikke? Og så kommende videoer. Vi har været lidt inde på Kraken-videoen. Har du andre ting, du godt kunne tænke dig at lave en video på? Jeg kunne godt tænke mig, at vi kiggede på, hvad hedder det, airdrops, og så på... listing, altså nye coins, der kommer. Og så kunne jeg også godt tænke mig, at vi måske tog en lidt bredere en på børser. Der har også været nogle spørgsmål om andre børser og så videre, og hvorfor de alle sammen er så lave i Trustpilot og sådan noget. Det kunne man godt kigge ind på lidt. Jeg fornemmer, når jeg snakker lidt med nogle af mine kammerater, at det kan godt være lidt svært. Så det kan også godt være, at vi skal lave nogle mere detaljerede videoer, hvordan vi handler på børserne, som godt kan blive lidt kedelige, og så kunne vi jo lægge dem måske i en kategori for sig, eller hvad ved jeg, ikke? Altså. Mm-hmm. Helt sikkert. Og men, vores Kraken-video kommer nok heller ikke til at være den aller sjoveste at følge med i, men måske den mest profitable, ikke? I hvert fald så er der nogle... Det her parachain, det kan virkelig noget. Ja. Og man kan sige, at vi går ind i Kraken og gør det her parachain, det kunne man også godt på Polkadot. Der kan man godt gå ind på Polkadots netværks, altså Dot, som vi har købt i dag, på deres side. Og så kan man se nogle videoer, hvordan man faktisk kan parachaine direkte på Polkadot. Jeg finder det bare noget vanskeligere, end at gøre det inde på Kraken. Ja. Derfor har jeg gjort det der. Ja. Fordi, og så havde jeg Kraken, så det var lige til at gå til. Ikke? Det tager 3 minutter, så har man gjort det, når man har kontoen. Ja. Mærket. Ja, det er jo det. Men det kommer vi til. Vi er rigtig glade for, at I følger med. Tusind tak for i dag. Tusind tak for i dag. Farvel for varmen.